Hej og velkommen til et lille tutorial omkring Epidata. Epidata er et indtastningsprogram til at taste data ind fra store kliniske undersøgelser. Det er et gratis program, og det kan hentes på www.epidata.dk. Epidata består af to småprogrammer, som man skal have installeret på sin computer. Det ene hedder Epidata Manager, og det andet hedder Epidata Client. Manager er det program, hvor selve indtastningsdatabasen den laves, og klienten det er den, hvor man taster sine data ind. Det er delt op i to i forhold til den tidligere version, som var kun én, og det er fordi, at man gerne vil have, at den, der taster data ind, gør det i en separat lille program, så man ikke kommer til ved et tilfælde at ødelægge databasen. Jeg har installeret Epidata Manager og Client på min computer her, og jeg har åbnet Epidata Manager, og det ser sådan her ud, når man åbner det første gang. Op foroven er der 5 forskellige knapper, hvor den første knap, den bruger man til at definere projektet. Så lad os først prøve at definere et nyt projekt. Vi har fået et nyt projekt her, så ser det sådan her ud. Så kommer der en taskbar frem for oven, og der ligger alle de knapper, man har brug for, når man skal lave sit indtastningsprogram eller sin indtastningsdatabase. Det jeg har gjort, det er, at jeg har lavet en lille prøve-database for at vise jer, hvordan man gør. Så den vil jeg prøve at hente først. Her der har vi allerede defineret en lille database. Det første man gør, det er, at man kan skrive lidt om, hvad er det for noget. Det er, at vi skal taste ind. Her har jeg taget noget, der hedder ID-kohorten, hvor vi skal have lavet en test-retest-analyse og skal indtaste nogle data fra den analyse. Det vi gør, det er, at vi går ind og siger, nu man bruger den her knap herover, der hedder New Heading. Så den der test-retest data her, det er heading 1. Så vil vi gerne have skrevet noget ned under. Så trykker vi på den og siger, at den skal stå cirka der. Og så kommer der så heading 2, der hedder H2 her, og det kan så være data indsamlet på Fyn, og det giver vi så en heading 4. Og så har vi den så her. Og så kan man på den måde kan man definere, hvad det er, der skal stå her, sådan så man ved nøjagtigt, hvad det er, projektet går ud på. Så har jeg defineret det, der man kalder en new section. En section, det er en sektion af dit spørgeskema eller dit indtastningsdatabase, hvor som består af flere forskellige spørgsmål. Der er for eksempel patient-ID-nummer, så er der dato, og så er der patientnavn her under den heading, der hedder, eller den sektion, der hedder patientdata. Så her har jeg defineret 3 variabler, og de 3 variabler hører under patientdata. Nedunder det her, så har jeg så defineret en anden sektion, der hedder Hospital Anxiety and Depression Scale. Så her der har jeg alle mine spørgsmål fra et spørgeskema, vi har givet til nogle patienter. Og der har jeg så defineret 2 nye variabler her. Og der skal vi så til at definere nogle flere, så I kan se, hvordan man gør. Så det man gør her, det er, at man går ind og siger, hvad er det for en type variabel, vi gerne vil definere. Der findes det, der hedder en integer, det er hele tal. Så er der en float field, det er kommatal. Så kan man definere en string field, det er, hvor man kan gå ind og skrive navne. Det er altså med bogstaver. Så er der date, month og year field, det er en datofelt.
Og så er der et tidsfelt, så man kan komme et tidspunkt ind. Og så er der other field types. Under other field types, der er der forskellige måder at sætte dato op på. Og der er, også det, der hedder en booleansk, en ja-nej type, som man kan, type variabel, man kan sætte ind. Og så er der det, der hedder en auto-increment. Og en auto-increment, det er det, man bruger ofte i ID-nummer, hvor man laver det ID unik, og så bliver forøges den med eksempelvis 1, hver gang man indtaster en ny patient. Så her der vil vi for eksempel gerne lave en variabel, en integer. Så trykker vi på integer, siger at den skal sidde der. Så kalder vi den hvordan har du det i dag? Så skal længden af det, man skal taste ind, det vil sige, hvor mange tal skal man taste ind, den skal være på 1. Skal der være nogen value label på, det vil sige, skal det have nogen, hvad betyder det, når man taster 1, 2, 3 eller 4? Der er allerede indtastet enheder, der hedder HALS1, og hvis vi går ind og ser på, hvad det står for, så står 1, det er næsten hele tiden, 2, det er meget af tiden, 3, det er en gang imellem, og 4, det er slet ikke. Den passer så ikke helt til vores spørgsmål, men det var bare for at vise, hvordan man gør. Så kan man også lave en range her, så kan man sige, at man må kun taste fra 1 til 4. Og så har vi defineret den. Så kan I se, så her bagefter, så står der, at det er HALS1, som vi har brugt som value label til at beskrive, hvad de forskellige indtastninger er. Man kan også gå ind og lave datoer, man kan gå ind og lave stringfelter, og det kan man for eksempel hernede under den næste spørgeskema, vi har hernede. I den næste sektion, som jeg har lavet, der kan vi så lave for eksempel en string variabel. Og der siger vi, hvad er dit fornavn? Det er for eksempel så på 20 bogstaver. Og så skal vi lige indsætte paint. Og så kan vi for eksempel også gå ind og lave et tidspunkt. Her. Hvad er klokken nu? Og så kan man heroppe definere variabelnavnet. Det kan så være time. Og så siger vi luk. Og så kan man så taste tiden ind. For eksempel en anden lille ting, man kan gøre, det er, at hvis vi gerne lige vil have de her variabler til at stå pænt heroppe, så trykker man på Shift, og så inde i variabelfeltet her, så kan man gå op og vælge denne her herover, Alignment, og så kan vi sige, at vi vil gerne have dem aligned sådan der. Se, så blev de alle sammen aligned her, og så vil vi også gerne have dem med even spacing, sådan der. Så kommer det til at se pænt ud. Og det samme kan vi gøre hernede. Så siger vi alignment, og nu kan I se lidt bedre denne her gang. Sådan der, og så laver vi med eksempelvis, så vil vi gerne have 25 points her imellem dem. Og så kommer det til at se sådan ud. Når vi så er færdige, så skal vi lige gemme det herop. Og når vi så har gemt det, så kan vi sige, at nu vil vi gerne se, hvordan ser det ud, når vi skal til at taste data ind. Så trykker vi på Enter Data og siger, ja, vi vil gerne lukke det projekt, vi er i gang med, for vi har lige gemt det. Og så åbner den ellers klienten her, og så ser det sådan her ud. Så kan man for eksempel sige, nu skal jeg taste patient nummer 1 ind her. Datoen, det er så den, lad os sige, det er den 5. i 6. 2003. Og jeg hedder Henrik Lauritsen. Om jeg føler mig anspændt her? Ja, det gør jeg måske meget af tiden, så taster jeg 2. Jeg nyder stadig ting, som jeg
tidligere har nyt, der taster jeg 2, og her der taster jeg 1. Hvad er dit fornavn? Det er Henrik. Hvad er klokken nu? Den er 20:08 for eksempel. Og så når vi går videre, så siger den, skal vi gemme den? Ja, det skal vi. Og så har vi faktisk lavet en database. Det her, det var meget kort, hvad Epidata Manager kan. Den kan langt mere end det her, men det var en kort introduktion til programmet. Held og lykke med det.